Jeg spiser hjemmelavede super lækre pebernødder og drikker frisk brygget kaffe, mens jeg skriver julekort. Jeg hjælper med flæskestegen, tjekker YouTube-videoer og følger kokkens gode råd, for sværen skal være sprød. Og jeg jubler inden i ved tanken om risalamande. Den perfekte risalamande med kirsebærsauce. Og juletræet står i hjørnet med røde julekugler. Og stuen er fyldt med nisser og hvide engle. Og jeg jubler inden i ved tanken om risalamande. Den perfekte risalamande med kirsebærsauce. Og jeg jubler inden i ved tanken om risalamande. Den perfekte risalamande med kirsebærsauce.